6 små trøjer, det er det mindste. Og strømper, huer, vanter og 12 par bukser, svøber, tæpper, puslebord og 2 flasker og sutter, rangler og bamse. Og bordbomber og flag og serpentiner og sange til barnedåben. Og så synes jeg, at vi skal give et mælkekrus af sølv. Når Egon kommer, så må vi huske at spørge ham, om de stadig har de der søde med kaniner på. Jamen, forstår du, det er ikke sikkert, at Egon... Og hvis Egon spørger, så synes jeg godt, han kunne give en skub opper. Det er sådan noget, man får af en gudfar. Og hvis vi selv må købe den, kan Benny få lov at give en sparkedragt. Jo, men altså... Nå, men nu tager jeg ind og møder Fie. Vi skal ud og se på barnevogn. Det er det vigtigste, for det er jo vores ansigt udad til.